Rikke Hovgaard Seberg er branchedirektør i DI Digital, som er det største branchefællesskab for digitale virksomheder med godt 670 medlemmer. Med en fortid som direktør i Digitaliseringsstyrelsen har hun dermed beskæftiget sig med den digitale dagsorden i mange år. Udover at byde velkommen på vegne af DI Digital, vil Rikke Hovgaard Seberg i dag sætte fokus på, hvordan de omfattende teknologiske forandringer i samfundet bygger på et stærkt samarbejde mellem techbranchen og universiteternes forskning og uddannelse. Tag godt imod Rikke Hovgaard Seberg. Hjertelig velkommen her til Industriens Hus. Jeg er utrolig glad for, at vi i dag lægger hus til fejringen af DIKO. Det er i den grad en festlig begivenhed og også en milepæl i Danmarks digitale udvikling. Da jeg skulle forberede mig til den her dag, så kunne jeg ikke undgå at lægge mærke til, at DIKO og jeg, vi er nogenlunde lige gamle. Og så har jeg vist ikke afsløret for meget. Datalogisk Institut har med forskning og uddannelse inden for IT været en motor i digitaliseringen af Danmark, og på samme måde der har jeg også i det meste af mit arbejdsliv arbejdet med den digitale udvikling og den digitale dagsorden. Uden sammenligning i øvrigt, men blot en refleksion på, at udviklingen er gået rigtig hurtigt. 50 år, det er jo ingen alder. Så når vi i dag fejrer datalogiens 50-års jubilæum, er det en fin anledning til at reflektere over, hvor vi står i dag med den digitale udvikling, og også hvor det er, vi er på vej hen. Der er ingen tvivl om, at vi i Danmark befinder os i den absolutte verdenselite, når det handler om at omstille samfundet digitalt. I de fleste målinger, der ligger vi helt i top, men når man måler på digital performance og konkurrenceevne. Vi har digitaliseret den offentlige sektor, og de danske virksomheder bliver stadig mere digitale. Vi har rigtig god grund til at være stolte af den digitaliseringsrejse, som vi har været på herhjemme. Senest der har Nationalbanken lavet en undersøgelse, som viser, at Danmark faktisk har klaret sig bedre gennem coronakrisen end andre sammenlignende lande, netop på grund af vores høje grad af digitalisering. Så Danmark står i dag stærkt på det digitale område, og det gør vi, fordi vi har haft mod til at tænke stort og på grund af et godt samarbejde mellem det offentlige og den private. Og bag ved den enorme indsats står selvfølgelig også banebrydende forskning og dygtige datalogiske kandidater fra DIKO. Og det er alt sammen rigtig godt, men Danmarks digitaliseringsrejse stopper ikke her. Vi skal videre, for potentialerne ved yderligere digitalisering er enorme. Vi skal blive endnu bedre til at bringe det digitale i spil, når vi skal finde løsninger på de store udfordringer, grøn omstilling, fremtidens sundhedsvæsen eller manglen på varme hænder. Vi skal fortsætte med at omstille erhvervslivet, fordi vi ved, at digitaliseringen styrker virksomhedens konkurrencekraft. Det giver værdi for virksomhederne, og det giver værdi for Danmark. Og så skal vi blive dygtigere til at bruge data til at generere nye indsigter og forretningsmuligheder. Selvfølgelig under forudsætning af, at vi samtidig arbejder målrettet på at skabe digital tillid og få besluttet den rette regulering, både nationalt og globalt. I den videre digitale udvikling i Danmark er det vigtigt, at vi ikke soler os alt for meget i vores succes og hviler for meget på de digitale laurbær. For selvom udviklingen er positiv, så er der altså også opmærksomhedspunkter. Målingerne, som viser, at vi er i front med digitalisering sammenlignet med de andre lande, det giver os også en anden indsigt, nemlig at de andre lande de er ved at indhente os. Og et område, hvor vi i særlig grad er inde i en negativ udvikling, det er faktisk på kompetenceområdet. Her ligger vi på en 7. plads i EU, og faktisk så har vi tabt en plads hvert år de seneste 3 år. De digitale kompetencer og manglen på IT-specialister er og bliver noget af det første, som vores medlemmer nævner, når de taler om barrierer for at opnå yderligere gevinster med digitalisering. Efterspørgselen den er enorm, og hvor den tidligere mest kom fra vores IT-virksomheder, er der nu efterspørgsel efter digital talent for stort set alle brancher og sektorer. Tag f.eks. shippingbranchen, hvor Mærsk er midt i at omstille hele bookingfunktionen til digitale platforme. Det betyder, at Mærsk ansætter 100 IT-folk om måneden. 100, det lader vi lige stå et øjeblik. Og udbuddet af kvalificeret IT-arbejdskraft kan for tiden slet ikke hamle op med efterspørgselen, og med tiden der vil det problem kun blive større. Så i DI Digital der ser vi derfor som en af vores vigtigste opgaver at få åbnet op for mere kvalificeret IT-arbejdskraft, og der skal sættes ind på flere fronter. For det første så skal vi sætte tidligt ind. Vi skal stimulere flere børn, også pigerne, til at interessere sig for teknologi. Og der skal vi have implementeret teknologiforståelse i folkeskolen, og meget gerne hellere i dag end i morgen.
For det andet, så skal vi have flere studiepladser på de IT-uddannelser, der efterspørges af arbejdsgiverne, herunder selvsagt på DIKO. Vi håber meget, at regeringen følger op på den klare anbefaling fra digitaliseringspartnerskabet om, at antallet af studiepladser på IT-uddannelserne udvides, så kvalificerede kandidater ikke længere afvises, som det har været tilfældet på IT-uddannelserne de senere år. For det tredje, så skal vi have større diversitet i branchen, end der er nu. Det kræver blandt andet, at vi får større diversitet blandt de unge, som vælger en IT-uddannelse. Den vigtige dagsorden, den satte vi fokus på sammen med DIKO ved Ada Lovelace Day for en måned siden, hvor der var spændende bud på, hvordan både uddannelsesinstitutionerne og virksomhederne kan arbejde med at øge diversiteten. Jeg synes, det var en spændende dag, og jeg synes, det var meget værdifuldt, at vi var sammen om at sætte fokus på diversitet. Vi har brug for flere kvinder i tech, men vi må også se i øjnene, at vi endnu ikke har fundet nøglen til at få flere piger og kvinder til at interessere sig for tech. Jeg synes, det var særdeles frugtbart for diskussionen, at både virksomheder og repræsentanter for universiteterne var med til at gøre os klogere på deres perspektiver. Samtidig oplever jeg, at flere og flere er ved at få øjnene op for, hvor vigtigt det er. Og det så vi også efter eventet, hvor vores LinkedIn-opslag fra dagen har været det suverænt mest likede og set opslag fra DI Digital i år. Sidst, men ikke mindst, skal vi for at komme talentmanglen til livs også have lettere adgang til udenlandsk arbejdskraft, og vi skal blive bedre til at styrke de digitale kompetencer hos dem, der allerede er på arbejdsmarkedet. Det skal ske gennem videre- og efteruddannelse og livslang læring. Det var også et rigtig godt partnerskab med DIKO, vi i efteråret lancerede det finske online-kursus om kunstig intelligens, Elements of AI, i en dansk version i netop de her lokaler. På det tidspunkt der var der dog ingen mennesker i salen på grund af corona, men der var rigtig mange, der fulgte med online. Elements of AI giver os en anderledes tilgang til at udbrede viden om kunstig intelligens til flere end nogle få udvalgte eksperter, så det samarbejde vil jeg også gerne benytte lejligheden til at sige tak for. Alle greb skal i spil, hvis vi skal styrke de digitale kompetencer og nyde godt af det økonomiske opsving, vi står midt i. Det bliver ganske enkelt afgørende, hvis vi skal lykkes med at realisere vores ambitioner for det digitale område. En anden vigtig forudsætning for den digitale udvikling er, at vi har stærke digitale forskningsmiljøer. Vi får ikke flere IT-specialister uden mere IT-forskning. Og hvis der er et godt samarbejde mellem universiteter og virksomheder om den digitale forskning, kan det også føre til innovation og udvikling af nye produkter og løsninger baseret på de nyeste digitale teknologier. For eksempel er forskningssamarbejdet Direct et godt partnerskab, der kan skubbe på den udvikling. Og så er vi også begejstrede for, at DIKO har en ledende rolle i sammen med andre stærke aktører og fonde og etablere det nye pionercenter inden for forskning i kunstig intelligens. Jeg ønsker DIKO og professor Serge Belongi alt muligt held og lykke med denne store satsning. I den digitale branche er vi rigtig glade for, at fonde universiteter sætter barren højt for forskningen på det her område, og vi står klar til at bidrage og til at samarbejde. Så for at vende tilbage til mit udgangspunkt. Vi bør alle være stolte af de resultater, vi har opnået med digitaliseringen. Nu skal vi videre med digitaliseringen og høste flere gevinster for virksomhederne og for samfundet. Vi skal fortsætte med at være ambitiøse, for hvis vi soler os for meget i vores succes, så taber vi momentum. Og det er dagens opmærksomhedspunkt. Men herudover, så er dagen i dag først og fremmest en festdag, hvor vi hylder vores 50-års fødselar og anerkender den nøglerolle, som DIKO har spillet i Danmarks digitale udvikling. Så langt var vi uden tvivl ikke nået uden banebrydende digital forskning og dygtige digitale kandidater fra DIKO. Hvis I er stolte i dag i DIKO, så er det med rette. Så på vegne af den digitale branche ønsker jeg et kæmpestort tillykke med de 50 år. Tak for ordet.